skal vi simpelthen spille lidt, hvad var det? Minecraft. Minecraft Let's Play. Single player. Vi starter med surreal. Surreal. Jeg er ikke lige sådan pro i det. Eller man kan ikke sige, at jeg er pro, men jeg er lidt god. Jeg har aldrig prøvet at vinde spillet. Så jeg håber, vi kommer til at gøre det i den her episode. Så, let's do it. Hvad skal den hedde? Danne Minecraft. Jeg tror jeg sgu den skal hedde. Danne Minecraft. Red World. Sådan. Nu skal det fucking ske, mand. Det skal fucking ske. Det skal fucking spille Minecraft. Det skal fucking spille Minecraft. Jeg elsker Minecraft. Et godt spil. Jeg skal bygge et flot og fint hus. Men man kan ikke lige sige, at jeg er verdensmester i at bygge flot og fint hus. Kan man ikke sige. Jeg håber, vi starter et godt sted. Det lagger lidt. Og sådan. Vi starter en jungle. Det var fint. Det lagger lidt. Det lagger. Jeg hader lag. Hader lag. Hader lag. Men nu starter en jungle. Hvilket irriterende for, at det er så grimt træ, nu kommer fra en jungle. Hvorfor lagger det sådan? Ved du hvad? Jeg tror, den er slået lidt fra. Kun så langsomt. Men lagger den mindre? Ja, det gør den. Jeg skal bare lige sætte lidt længere op på den der. Der. Stadigvæk sygt langsomt. 50%. Det var fint. Stadigvæk ikke hurtigt, men det burde holde. Der skal vi langt den vejen. Det tager lang tid. Jeg tror bare, vi laver en... en grøt. Er du en grøt? Jeg kan jo lade et hus. Prøv bare at få ind en dør. Nej, jeg laver fucking lov. Vi må finde et godt sted. Et træ. Et træ. Hvor lang tid har det levet? Jeg har levet lang tid, for nu var det en dag over. Bum. Fik jeg simpelthen en. Og så gør jeg lige der. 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 Gør jeg sådan. Sådan. Der gør det lidt hurtigere. Jeg kan simpelthen ikke snakke. Det er så sent for aften. Klokken er et kvarter over 6, mand. Nej, okay, jeg laver sjov. Jeg laver sjov, men det var sent på aften. Det var det, jeg lavede sjov på. Klokken er kvart over 6 nu. Jeg er fucking sulten. Jeg må gå tur i en time, så nu vil jeg spise. Jeg har 3 der kul. Men nu trænger jeg ikke noget af det der. Jeg prøver bare at få 3 til at bygge med et hus. Et flot hus. Et flot og fint hus, som det huset jeg har på Danne Minecraft. Det er ikke et andet Minecraft, men bare noget. Kaj, jeg læser om vil, at jeg skal spille Tekkit. Det kommer måske til at ske. Måske kommer jeg til at spille Tekkit. Men jeg tror mest, jeg kommer til at spille Teknik. Der er et stort træ. Ja. Det er, fordi jeg ikke er verdensmester med til maskiner og sådan. Men jeg kan stadig prøve at bruge Tekkit Weekend. Hvad fuck det hedder.
tror ikke rigtig, I kan høre det, men jeg kan høre det. Jeg tror bare, I hører det, jeg sidder og snakker. Skriv lige i kommenter, eller commands, som jeg kalder det, om I kan høre musikken eller ikke. For I kan høre den højt. Og jeg tror, der er en grund til det. For jeg sidder med fuld lyd på headsetet. Så nok derfor. Jeg fik den. Mm, 3 har jeg nu. Det var meget. Jeg er ikke sådan noob i det. Men jeg er dårlig. Eller ikke verdensmester. Det kan jeg sige. Ved du hvad, jeg hugger bare til min øks, den går i stykker. Se det nydelige landskabet, jeg har fået her. Det er nydeligt. Nydeligt som et eller andet, som jeg ikke ved, hvad jeg skal sige. Der er et træ. Jeg kan se et træ. Ved du hvad? Nu skal du dø. Nu skal det træ der dø. Skal det. Skal du. Mhm. Kylling og alt er godt med lidt mad. Hvorfor dør den ikke på et slag? Den får jo øks i hovedet. Det vil jeg vide. Det vil jeg fucking vide. Kylling! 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 Nu tager jeg det. Jeg har fået kylling! Alle sammen siger kylling! Kylling! 3. Det var grim. Næste jeg kan sige om dig. Jeg prøvede at sige det flot. Men det er muligt. Det var så grim, at man ikke kan sige det flot. Derfor hugger jeg dig ned. Så trænger du ikke være sur mere. Og så hugger jeg dig i stykker, så nu er du planks. Jeg tror, vi laver et hus tæt på her. Det er iron. Jeg tror, jeg laver mit hus der. Men jeg laver ikke sjov. Jeg tror faktisk, jeg skal gøre det. Så laver huset nede i den ting der. Så har jeg så et minerhus. Hvis jeg giver slip på skiften, så falder jeg ned. Så jeg vil ikke bruge alt mit træ på at komme op. En ørken. Jeg vil ikke derhen. Jeg vil have et hus tæt på her. Hvor der er mega guldgro, eller hvad fuck man hedder. Fuck man kalder det. Ja. Lad du det. Så kommer en kylling, dræber det. Det er lækker. Hvor bliver ægget af? Ægget. Okay, jeg tror bare, vi starter med sådan et lille hus. Et lille bitte hus. Lille bitte hus. Hvorfor fuck virker det ikke? Hvad? Hvordan kom det der frem? Okay, nu sker der noget, som jeg ikke helt forstår. Hvad? Kan jeg ikke sætte noget dernede? Okay.